Ishøj Kommune havde sidste uge besøg af sin polske venskabsby Srebrenica. Et af de mange punkter var et visit på handelsskolen Tostrup og Ishøj. Det at være leder på en handelsskole i dag, det er en proces, hvor man hele tiden skal arbejde meget bevidst på at udvikle skolen, gøre den bedre, og når vi når de mål, vi sætter os, når positive resultater. Her fortalte uddannelseschef Trine Ladekarl polakkerne om handelsskolens evalueringskultur. Hvordan skal vi sætte ind med kontakt? Jeg har fortalt dem lidt om de danske ungdomsuddannelser, og herunder har jeg lagt meget vægt på vores evalueringskultur, vores evalueringssystemer, som sikrer, at vi hele tiden udvikler os og forbedrer os. En tolk sørgede for, at polakkerne og danskerne kunne forstå hinanden. Men hvorfor er den polske delegation kommet helt til Ishøj? Den er på besøg i Ishøj, fordi vi har et venskabsbysamarbejde, som startede engang i 1994, tror jeg, da Per Madsen var borgmester, og der var det Per Madsen, der etablerede en kontakt til Polen. De kommer fra Sibinia, og Sibinia det ligger i nærheden af Krakow, det vil sige, det ligger altså omkring 800-900 km herfra, dybt, dybt nede i Polen. Og det er så et besøg, som er afstedkommet af, at vi har en venskabsbyaftale, som nu skal fornyes, og derfor er de her, og jeg kan se, at det er nye mennesker, for jeg har truffet de forrige byråd flere gange, at det er nye mennesker, der er kommet her, og det, de så skal igennem, det er Ishøjs lyksaligheder, fra teknisk skole og handelsskole, gymnasium, til stranden og til vandrehjemmet og til Bredekærgård, og de skal simpelthen se det hele. På danske skoler holder vi fester på skole, hvor lærer og elever fester sammen, spiser sammen, danser osv. Det er noget meget dansk, at man kan gøre det. På vejen ud nåede polakkerne også at få lidt at vide om de danske studenters festkultur. Billederne her, det er fra translokationen, når de afslutter deres uddannelse, graduation, hvor de så får nogle specielle huer på og kører rundt og fester i flere dage. Te pięcie zdjęcie pochodzi właśnie z zakończenia roku. Her er jo lidt kedeligt, når der ikke er nogen elever og lærer. Og så var tiden kommet til, at polakkerne skulle videre til idrætscentret. Ledelsen karakterer, kollegasamarbejde, teamsamarbejde karakterer osv.